Ja, hej, det er det er Daniel her. Det er første gang, jeg skal tage en video, så det er bare lidt for sjovt det her. Men altså, ja. Den her uge, der kommer det til at handle om Bamse og ham her Hej, de der gamle tipsreklamer. Og hvordan skide godt. Yes, really. Så Bamse søde, men nogle gange så kan det være sjovt at se kun. Jeg kan det dårligt. Det må jeg fandme bare lade med. Ja. Men Bamse er selvfølgelig sjov. Der er 20 af dem, ligesom ham her. Ja. Og så er der også sådan, der hedder Cutie Bamse. Men det kunne bare være så sjovt, at sådan en der bobbeslede. Ja. Der er ikke så meget, jeg har ikke så meget at snakke om, men please subscribe eller like, selvfølgelig, så gider jeg ikke antage det er da sådan en dårlig video. Men bare gør det, vi ses.